Jeg hedder Laura. Jeg er 23 år gammel, og jeg læser kemi på tredje år. Og jeg valgte at læse kemi, fordi jeg synes, det er super spændende, og jeg elsker at blive udfordret. Hvis jeg skal sige, hvad kemi er i én sætning, så vil jeg sige, at kemi er et midtpunkt i videnskaben, fordi at den er med til at forbinde andre videnskaber, som f.eks. fysik og biologi, og bruger de redskaber i kemien. Man kan godt tænke lidt på det som broen mellem fysik og biologi. Der er lidt nogle yderområder, hvor det minder lidt om biologi, og nogle yderområder, hvor det minder lidt om fysik. Jeg valgte at læse kemi, fordi jeg kan rigtig godt lide det praktiske aspekt, og det er at være i laboratoriet. Lige nu der er mit yndlingsfag inden for kemi faktisk et kursus, der hedder eksperimentel organisk syntese. Og det er fordi, jeg rigtig godt kan lide at være i laboratoriet, så jeg kan godt lide det der med, at man får afprøvet de forskellige ting. Det er fedt nok at arbejde med reaktioner på papir, men det er også fedt nok at komme i laboratoriet og rent faktisk afprøve dem. Det overraskede mig meget, hvor meget man skulle bruge andre fag end kemi til faktisk at forstå kemien til fulde. For eksempel der bruger vi rigtig meget matematik og fysik for egentlig at have nogen som helst idé om, hvad kemien den indeholder. Rigtig mange grene af kemi benytter sig utrolig meget af matematik, så jo det kan virkelig godt betale sig at have en styr for sit kalkulus. Det, som er den afgørende lære, jeg skal bruge nu, det er, at mangan kan findes i et utal af forskellige oxidationstrin, alt afhængig af, hvilke forhold man udsætter det for. Man kan mærke, at det er forskere, der forelæser, fordi at de har selv haft fingrene nede i det her, og de ved reelt, hvad de snakker om. Man ved ligesom, at den undervisning, man får, det er det nyeste. Så er det også bare fedt at blive undervist af dem, fordi man ved, at de har styr på deres ting. Så jeg tror i hvert fald, at det gør, at undervisningen den er på et meget, meget højt niveau. Kemi er et hårdt studie. Det er et fuldtidsstudie, og jeg vil også sige, at det er nogle gange lidt mere end et fuldtidsstudie. Mit hovedbudskab til mine russere, det er, at det er vigtigt at få skabt sig et socialt netværk. Nogen, man kan støtte sig op af, når det hele er lidt hårdt, og der ingenting gider at virke. Og nogen, man kan sige, jeg kan ikke finde ud af det her til. Jamen, de kan heller ikke finde ud af det. Fedt, så er I sammen om ikke at kunne finde ud af det. Læsegruppe, det er en rigtig, rigtig god hjælp og også en stor støtte i at gennemføre studiet. Det er fedt det der med, at hvis man har været til en forelæsning, og der er noget, man ikke har forstået, så kan man gå ned og snakke med de andre om det. Og det kan være, at de har forstået lige så lidt. Ikke? Så man føler ikke, at man er alene overhovedet.